来关心国际消息，丹麦甲瑞典因为连续发生示威者烧古兰经的事件，引起伊斯兰国家不满，这抗争不断，社会无平静。即阵丹麦国会通过一项法案，讲禁止伫公开场所破坏宗教的册典，违法上当会关2年。77 imod, ingen hverken for eller imod, og lovforslaget er dermed vedtaget og vil nu blive sendt til statsministeren. 丹麦国会表决通过一项禁止烧古兰经的法案，未来民众免伫公共场所不当对待有宗教意义的册。因为今年丹麦甲邻国瑞典真侪摆发生示威者烧古兰经，引起真侪伊斯兰国家不满，甚至有极端组织团体发出强攻威胁。丹麦国会通过这法案是要化解冲突，暗过互反对派批评，限制言论自由。Men jeg tror simpelthen, at det er fordi, at vi tager anderledes bestik af det her. I SF er vi for det repræsentative demokrati. Det vil sige, at man må vælge nogen, man synes, der repræsenterer sig selv til Folketinget. Og det betyder så ikke, at vi så skal have folkeafstemninger om det ene og det andet og det tredje hele tiden. 丹麦国会由179个议员组成，经过激烈辩论了后，小可差距通过法案。领导中间偏右联合政府总理弗瑞德里克森认为，批评宗教有违合法，所以这个法案对言论自由带来影响真大。Og sandheden er jo, at det aldrig har været en dansk værdi at brænde bøger af. Tværtimod, at gøre afbrænding af hellige skrifter til et knæfald af danske værdier og frihedsrettigheder, synes jeg er absurd. 瑞典甲丹麦是全球自由程度相关的国家之一，两国伫1970甲2017年废除有关亵渎神灵的法律，用禁止受婚言论的法律来取代，这显示现代民主国家的进步观念。不过受安全局势恶化影响，瑞典也考虑通过同款的法案来禁止烧古兰经。公视新闻陈慧仁报道。